Hej og velkommen til en introduktion til model for menneskelig aktivitet, også forkortet MOHO. Først vil jeg give et par eksempler på, hvad det er, vi kan bruge MOHO til, og kort introducere baggrunden og udviklingen af modellen, herunder MOHO som begrebsmodel, og afslutningsvis give et overblik over centrale teoretiske begreber i modellen. Og hvad skal vi bruge model for menneskelig aktivitet til? Gary Kielhofner søger med modellen at beskrive og forklare begreber, der har betydning for menneskers aktivitet, og dermed give ergoterapeuter et grundlag for at forstå aktiviteters dynamiske struktur. Modellen kan bruges til at forklare, hvad der motiverer mennesker til aktivitet, og forklare, hvad der ligger til grund for menneskers valg af aktivitet. Modellen forklarer også, hvad det er, der kan ske ved funktionsnedsættelse, og resultaterne ved at måtte opgive, blive udelukket eller forhindret for at deltage i aktivitet. Der er en lang række spørgsmål, som vi kan stille til vores forståelse af aktivitet og søge svar på i modellen. Det kunne være: hvad motiverer mennesker til udøvelse af aktivitet? Hvilke forhold har betydning for menneskers udøvelse? Hvorfor oplever mennesker de samme aktiviteter forskelligt? Hvordan lærer og fastholder mennesker mønstre i deres aktiviteter? Hvordan tilpasser og ændrer mennesker deres aktivitet? Og hvad er egentlig resultatet af vores deltagelse i aktivitet? Udviklingen af model for menneskelig aktivitet er sket gennem en lang årrække. De første publikationer kom i 1980, og modellen bygger på andre ergoterapeutiske teorier og tværfaglige teorier. Dengang var det nyt at beskrive klientens unikke aktivitet og deltagelse. Det var nyt at kigge på omgivelsernes betydning for aktivitet, og model for menneskelig aktivitet var med til at reopdage aktivitetens betydning. Siden er der blevet forsket i brugen af modellen, og der har været mange versioner frem mod den, vi sidder med i dag. Den primære udvikling af modellen er sket gennem test og afprøvning af modellens begreber i praksis. Det betyder, at modellen har formuleret begreber, der kan støtte ergoterapeuter i deres praksis, og deres erfaringer har skabt fundament for en ny videreudvikling af modellen. Intentionerne er, at man ved at anvende en begrebsmodel i praksis både udvikler modellen og udvikler praksis. Eksempelvis kan man ved test i praksis afgøre modellens styrke og svagheder i relation til en bestemt klientgruppe. Teste om modellens undersøgelsesredskaber giver fyldestgørende og brugbare data. Test kan også give anledning til teoretisk udvikling af modellen, at man beskriver modellen bedre, tilføjer eller fjerner begreber. En af de væsentligste ændringer i den seneste version af modellen er, at den indeholder en lang række praksis- og casebeskrivelser. Med anvendelsen af alle disse stemmer fra mennesker med funktionsnedsættelse, sætter modellen fokus på sit mål om at støtte praksis og være aktivitetsfokuseret og klientcentreret i forhold til at forstå den enkeltes perspektiver og ønsker, der har betydning for aktivitet. Når en model er afprøvet og udviklet i et samspil med praksis på et forskningsmæssigt grundlag, skaber det troværdighed om modellens anvendelse. Det viser, at forskning ikke kun retter sig mod teoretiske forklaringer, men også mod redskabers anvendelighed i praksis. Baggrunden for modellen kan læses særligt i kapitel 1, og der kan læses mere om den aktuelle udvikling af modellen på MOHO Clearinghouse. MOHO bliver betegnet som en begrebsmodel. Det betyder, at modellen indeholder begreber. Begreberne angiver en bestemt måde at anskue og
tænke og forstå verden på. De mest anvendte begreber fra modellen er vilje, vane og udøvelseskapacitet. Propositioner angiver, hvordan begreberne hænger sammen. Det vil sige, modellen forklarer også det dynamiske sammenspil og forholdet mellem de forskellige begreber. Denne model giver et overblik over centrale begreber i modellen, herunder vilje, vane, udøvelseskapacitet, som værende de grundlæggende begreber for deltagelse og udøvelse af aktivitet. De skal betragtes som 3 sammenhængende komponenter. Der er aldrig én komponent, som kan forklare en menneskelig adfærd i en aktivitet. Alle begreber beskrives i sammenhæng i kapitel 2. Vilje, som beskrives selvstændigt i kapitel 4, handler om motiver, tanker og følelser, man kan have omkring aktivitet, oplevelser og fortolkning af aktivitet, oplevelsen og følelsen af handleevne. Vaner beskrives i kapitel 5. I kapitlet beskrives, hvordan vores vaner, rutiner og roller har indflydelse på vores aktivitetsudøvelse. Kapitel 6 beskriver udøvelseskapacitet. Det handler om, hvordan vores kapacitet er med til at muliggøre vores aktiviteter og består både af vores kropslige kapacitet og vores subjektive oplevelse af at være i aktivitet. Deltagelse, udøvelse og brugen af færdigheder fører til udviklingen af aktivitetsidentitet, aktivitetskompetence og evnen til aktivitetsadaptation. Aktivitetsudøvelse er indlejret i aktivitetsdeltagelse. I andre sammenhæng er det også aktivitetsdeltagelse, vi typisk betegner som betydningsfulde eller meningsfulde aktiviteter. Så aktivitetsdeltagelsen vil indbefatte udøvelsen af en række aktiviteter. I aktivitetsudøvelsen gør vi så brug af en række observerbare færdigheder, såsom at gå, at flytte, gribe, løfte, finde og søge. Aktivitetsdeltagelse, aktivitetsudøvelse og brugen af færdigheder fører til udviklingen af aktivitetsidentitet, aktivitetskompetence og evnen til aktivitetsadaptation. Aktivitetsidentitet er en sammensat følelse af, hvem man er og ønsker at være som aktivitetsvæsen, og afspejler opbygningen af handleevne, interesser, opbygningen af roller gennem aktivitet. Aktivitetskompetence handler om at fastholde aktivitetsmønstre, holde fast i aktivitetsdeltagelse, holde fast i interesser og kunne fastholde roller. Grundlæggende, uanset hvor vi er i livet, søger vi at opbygge aktivitetsidentitet og aktivitetskompetence. Aktivitetsadaptation afspejler vores evne til at takle de forandringer og udfordringer, som man uomgåeligt møder gennem livet. I kapitel 8, 9 og 10 kan der læses casebeskrivelser og forklaringer på resultatet af menneskelig aktivitet. Omkring alle modellens begreber er omgivelser. Det skal vise, at alle begreber er forbundet med omgivelserne, og at vores deltagelse og udøvelse af aktivitet er betinget af de fysiske og sociale rammer. Det kan der læses om i kapitel 7. Menneskers motivation for aktivitet
beskrives som et holistisk og dynamisk sammenspil. Det betyder, at forandringer et hvilket som helst sted i denne model medfører forandringer et andet sted. Hvis I nu undrer jer over, hvad resten af modellen handler om, så handler del 2 om den ergoterapeutiske arbejdsproces. Del 3 præsenterer flere af de redskaber, der udspringer af modellen, og som kan anvendes i praksis til at samle data om menneskers motivation for aktivitet. I del 3 er der casebeskrivelser, og endelig i del 4 diskuteres dokumentation, evidens og implementering af model for menneskelig aktivitet i ergoterapeutisk praksis. Rigtig god læselyst og afprøvning i jeres kommende praksis.